Steffen, hvorfor har du egentlig taget på højskole? Jeg vil gerne lige have lidt tid til at finde ud af, om jeg skulle gå mere op i det kunstneriske, eller hvad. Jeg er udlært tømrer, og mens jeg var i lære som tømrer, så fandt jeg ud af, at det var måske egentlig meget spændende at male igen. Det gjorde meget, da jeg var mindre. Højskole er en god måde at ligesom få prøvet nogle ting af på. Jeg har ikke malet så for lang tid. Jeg har malet i et par år, og så har jeg tegnet sådan lidt i perioder. Hvad er det nye går du på her? Billedkunst. Det skal være et halvt år. Flinke mennesker. Er det spændende? Det er rigtig spændende. Vi har nogle meget dedikerede lærere. Jeg synes, det er rigtig fedt. Alle er jo lige nervøse, og der er jo ingen, der kender hinanden. Så må man tage lidt mere højde for, at der er andre end bare sig selv. Det er jo så også, altså det er jo en udfordring, synes jeg. Jeg har fået med en del. Jeg har nok fået tegnet mest, og så har vi fået lavet en masse opgaver. Og jeg har også siddet lidt sådan de senere nattetimer og arbejdet for mig selv, og så har jeg også fået lavet lidt. Mit mål med det er bare, at jeg skal bare have fyldt meget ind i den, så meget ind i den her som overhovedet muligt. Og hygge mig. Jeg regner også lidt med, at det kan være et springbræt til, at en anden gruppe mennesker kommer til at se noget af det, man har lavet. Vi skal jo udstille lidt gennem skolen. Vi skal ud og se på en masse udstillinger og sådan noget, og snakke med nogle gallerier. Så på den måde, der lærer jeg også lidt.